Nu skal vi alle bede for vor Herre. Amen. Amen. Ja, men hvad så? Vi skal godt gøre det venner. Vi er venner. Bedste venner. Og vi to er sammen bedste venner. Mamma mig. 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 Skal du have noget præsenteret suppe? Nej, jeg lugter lort. Jeg skal skide. Nå, jeg skal videre ned ad trappen. Mamma mig, mamma mig, mamma mig, mamma mig, mamma mig. Her er det, vi har. Skål, I dag pakker vi tøj. Hvem vil have lidt sko? Nej, jeg har ikke sko. Jeg vil godt have lidt af låret. Lad os gå lidt videre. Mens at de siger, nu går vi ned og lade. Nu går vi langt. Mamma mig, mamma mig, mamma mig. Det er mamma mig, mamma mig, mamma mig, mamma mig. Herinde har vi vores såkaldte bibliotek. Herinde står vi alle vores bibler Og børnehistorie. Vi skal helst være stille, så vi går ikke derind. Lad os gå videre ud til vores såkaldte nye urteplads. Mamma mig, mamma mig. Som I kan se, så her, der bygger vi alle vores... Her, som I kan se, der planter vi alle vores urter, som vi bruger til mad. For eksempel alle vores såkaldte stenchokolade. Det er faktisk så godt. Ja, og den her kalder jeg for. Det smager helt godt. Nam. Hvor er den god. Nå, men ikke en byggeplads. Lad os gå videre. Mamma mig. Mamma mig. Mamma mig. Mamma mig. Mamma mig. Hernede har vi vores lager. Det er ikke her, vi gemmer alt vores frostvarer i dummer at spise frisk plademad. Ja, her vi gemmer alt friske mad. Nå, lad os gå videre. Mamma mig. Mamma mig. Mamma mig. Mamma mig. Mamma mig. Mamma mig. Okay. Og som I kan se, så er klosteret indbygget meget specielt. Og vi har altid for alle plejer at have et kloster. Så er det ikke det plejer altid at være, men tit og brændalarm. Og vi har også en brændalarm, hvis der nu skulle gå skidt i bygningen, som aldrig er sket før. Som du kan se, så er der sådan noget. Og vi har sådan nogle... Og så har vi sådan nogle farveting. Og vi fejrer meget. Ja. Og det har også... skal holdes rent. Ja, det har vi en... Ja. Kloster skal holdes rent. Lad os gå videre. Mamma mig. Mamma mig. Mamma mig. Mamma mig. Mamma mig.
Hvordan går det så nu med jer? Jeg tager det ud igen. Toilettet er stadig dernede i gangen og til højre. Mamma mig, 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 mamma mig. Og her, som I kan se, der er kloster indfyldt, og de her elgange, og de var ikke smøre. Nogle siger, at vores Gud, vor Herre, har bygget det vindue, for at kigge på ham. Og derfor må man ikke sidde op i vindueskarmen. Ja. Så, jeg skal møde op. Mamma mig, mamma mig, mamma mig, mamma mig. Og som I kan se, ja, og det var der, de forstyrrede os. Men nu blev vi venner, og det var sådan, vores kloster var indbygget. Tak for det.